Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. Dermed er det meg en stor glede å kunne erklære Norgesmesterskap 2012 for juniorer for åpent, og ønske dere alle lykke til! La regattaen starte! Girl, I've been all over the world looking for you. I'm known for taking what I think I deserve, and you're overdue. And if you listen, you can hear me through the radio in that bright white noise. What I've been missing in my life, what I've been dreaming. Nick Larsen, vores engelskholder, kom på en roklub. Og med træneren er bange for at være med i filmen. Jeg tror, det er med. Han kommer fra Fynborg af normalt. Jeg hedder Thomas, og jeg er 17 år, og jeg kommer fra Sund Roklub, og jeg roer dobbeltskolder, og jeg sidder etter. Jeg hedder Peter Rytter Munk. Jeg er 17 år og bor i Sund Roklub. Jeg er udtaget i dobbeltskolder, hvor jeg sidder 2. Jeg hedder Christian Due og kommer fra Roklub med Ægir. 17 år gammel og roer på den danske junior til nordisk mesterskab og sidder i det. Jeg hedder Lennart Vestergaard. Jeg er 17 år gammel. Jeg roer til dagligt i Sund Roklub, og jeg sidder på den danske junior til nordisk, og jeg sidder 2. Dag, jeg hedder Sebastian Bager. Jeg er 18 år gammel. Jeg roer på DSR. Jeg er på nordisk 8, og jeg sidder som nummer 3. Mit navn er Asbjørn Stelhund. Jeg er 18 år, kommer fra DSR. Jeg roer på den nordiske 8, sidder på plads nummer 4. Jeg hedder Sebastian Thomasen. Jeg er 17 år og er blevet udtaget til nordisk 8'eren. Sidder 5'er på 8'eren. Jeg hedder Christian Krav. Jeg er 17 år gammel. Jeg er fra Nordsjællands Roklub, og jeg roer på 8'eren her til nordisk mesterskab, og jeg sidder på plads nummer 6. Jeg hedder Malte Humbo. Jeg er 16 år gammel, kommer fra Bagsvær Roklub. Jeg sidder på den nordiske 8'er, sidder nummer 7. Jeg hedder Mads Petersen. Jeg er 17 år gammel. Jeg kommer fra Bagsvær Roklub og roer på den danske junior 8, hvor jeg sidder stroke. Jeg hedder Emil Eikenbo. Jeg er 13 år gammel. Jeg kommer fra Bagsvær Roklub, og jeg er styrmand på landsholdsholderen. Hej, jeg hedder Frederikke. Jeg er 16 år gammel, kommer fra Bagsvær Roklub, og jeg sidder etter på dobbeltfireren. Jeg hedder Fie, jeg er 16 år gammel, jeg kommer fra Bagsvær Roklub, og jeg sidder 2'er på dobbeltfireren. Hej, jeg hedder Line. Jeg kommer fra Bagsvær Roklub. Jeg er 17 år gammel, og jeg sidder 3 på dobbeltfireren. Hej, jeg hedder Mathilde. Jeg kommer fra Bagsvær Roklub, og jeg er 16 år gammel, og jeg sidder stro på dobbeltfireren. Jeg hedder Alexander, og jeg er 17 år, og jeg rører i Lyngby Roklub, og jeg sidder på junior dobbeltfireren på etterpladsen. Hej, jeg hedder Niklas Sørensen. Jeg kommer fra Odense Roklub, og jeg sidder 3 i en dobbeltfire sammen med 3 andre. Esben Rosbjerg, nummer 3, dobbeltfire, Odense Roklub, 18 år. Jeg hedder Peter Christian Holmqvist, og jeg roer for Lyngby Roklub på en drenge dobbeltfire. Så ja. Og hvad plads sidder du på? Og jeg stroker den på 4. pladsen. Mit navn er Mads Fischer. Jeg kommer fra Holstebro Roklub. Jeg er 18 år gammel. Jeg sidder stroke i vores tog uden. Jeg hedder Frederik Tavlebjerg, og jeg kommer fra Holstebro Roklub. Jeg roer tog uden og sidder til daglig på etterpladsen. Jeg hedder Iben.
Jeg er 18 år gammel. Jeg kommer fra Bagsvær Roklub. Jeg sidder etter på dobbeltskotteren. Hej, jeg hedder Ida. Jeg er 17 år gammel. Jeg kommer fra Bagsvær Roklub, og jeg sidder 2'er på dobbeltskotteren.